En gang for længe siden var der en dreng, der hed Bananeboy, og hans bedstefar Paul. De havde det ikke så godt. Hey Billy, har jeg nogensinde fortalt, jeg elsker dig? Han er Bananeboy, ikke Billy. Hold nu kæft, jeg gider ikke høre på jeres dumme møgnavn mere. Bedstefar, man må altså ikke bande. Hold nu kæft, Billy. Men har jeg egentlig nogensinde fortalt dig historien om den gyldne banan? Nej, bedstefar, det har du ikke. Nå, men så skal jeg da fortælle dig historien, Billy. Hør nu efter, bedstefar. Mit navn er altså ikke Billy, det er Bananeboy. Så hold dog kæft. Stop med at græde, lad mig fortælle dig en damn historie. En gang for længe siden var en gylden banan. Og det er alt det, du må høre. Hey, er det dig, Shrek? Ja, det er mig. Hvad vil du have? Hey, vil du med ud og finde den gyldne banan? Det er fint. Det gør jeg. Er det ikke den gyldne banan? Vent jer, Shrek! Sweet dreams made of the air. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody is looking for something. Some of them want to use you. Yeet! Åh, nej! Pew! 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 Pow! Hvem er du? Din far. Pew! Pew! Hvad fanden er det her? Det er sgu da ikke den gyldne banan. Nom nom nom, nom nom nom, nom nom nom. I forgot now, Joe. I've been married a long time ago. Where did it come from? Where did you go? Where did it come from, Cotton Eye Joe? I forgot now, Joe. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did